Nu er vi på vej ind i de varme sommermåneder, og jeg har lige et ekstra lille fif til jer. Til jer, der står og pudser direkte i solen, hvor det er rigtig varmt med solen lige, det er jo det, der er allerdejligste at stå og pudse i. Et rigtig godt råd, prop isterninger ned i vandet. Det gør, at vandet er langt længere tid om at fordampe, og du får ekstra tid til at kunne afskrabe din rude. Og det betyder faktisk ret meget for, at vinduespudsningen bliver helt perfekt. Så is i vandet i sommermånederne.